I denne video skal vi tage et kig på uhyggelige dukkebyer, dinosaurøer og krybende grotter. Velkommen til de 10 uhyggeligste steder i verden. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Hvis du ikke kan lide uhyggelige skræmmende ting, så skal du måske springe den her video over. Nummer 10, Slangeøen. Slangeøen er en af de farligste øer i hele verden. Stedet fik sit navn på grund af dens vanvittige antal af gyldne landehojuhgorm. Nogle undersøgelser siger, at der i gennemsnit er 1-5 slanger per kvadratmeter. Da havniveauet steg for omkring 11.000 år siden, adskilte slangeøen sig fra det brasilianske fastland. Det gjorde sådan, at slangerne på øen blev hyperudviklet og meget mere skræmmende for at tilpasse sig deres skiftende miljø. Slangerne har lært at jage i og snappe fugle fra luften. Og fordi de ikke kunne vente på, at giften sparkede ind, tilpassede deres gift sig til at blive 5 gange stærkere end normale slangers. Det gør dem i stand til at dræbe deres bytte øjeblikkeligt, såvel som at smelte menneskekød. På grund af deres styrke, så forbyder den brasilianske regering offentligheden nogensinde at sætte fod på den. Som om man havde lyst til det. Nummer 9. Nagoro i Japan. Nagoro er en lille japansk landsby med et meget bemærkelsesværdigt træk. Der bor 10 gange så mange dukker, som der bor mennesker. Dukkebeboerne er lavet af den lokale Tsukimi Ayano, som begyndte at lave dukkekopier af sine naboer, efter at de døde eller flyttede væk. De uhyggelige dobbeltgængere kan ses på forskellige positioner over hele byen. Fiskere sidder på flodbredden, studerende fylder hele klasseværelser og ældre par hviler på bænke uden for bygninger. Der er nu omkring 350 dukker i Nagoro, hvilket gør det til et skævt og noget skræmmende legetøjsland. Nummer 7. Afgrundens Kristus i Italien. Forestil dig, at du svømmer midt i Middelhavet ud fra St. Frutuosos kyst, og du ser det her på bunden af havet. Denne 2,5 meter høje statue af Tua Jesus blev bestilt af den italienske dykker Duilio Marchande i 1954. Marchande ønskede at placere et slags mindesmærke på det nøjagtige sted, hvor hans ven Dario døde under dykningen et par år tidligere. Og således blev afgrundens Kristus født. Resultatet er ret uhyggeligt, især den måde statuen står og kigger på. Algerne gør det bare endnu mere creepy og gammelt. Dog blev statuen fjernet i 2003 for at blive repareret. Uanset om du synes monumentet er uhyggeligt eller smukt, så er det bestemt værd at tage et 16 meters dyk ned for at tage et undervands selfie med Jesus. Nummer 6. Bachelor's Groove Kirkegården Alle kirkegård er lidt uhyggelige, men hvilken kirkegård er den uhyggeligste af dem alle? Mange mener, at det er Bachelors Groove Kirkegården i udkanten af Chicago. Mere end 100 spøgelser og overnaturlige episoder er blevet rapporteret i og omkring gravpladsen. Mange folk har set en creepy spøgelsesbunden og hans hest, mens andre besøgende har set en bil i 1940-stil, der dukker op og forsvinder langs vejene, der fører til kirkegården. Billedet her blev offentliggjort i Chicago Sun Times i 1991. Det viser, hvad der ser ud til at være en kvinde, der sidder på en gravsten inde i Bachelors Groove. Fotografen siger dog, at kvinden ikke var til stede, da billedet blev taget. Figuren, nu kendt som Madonna af Bachelor's Groove, menes populært at være spøgelset af en kvinde, der er begravet ved siden af sit lille barn. Hun går efter sine på kirkegården under fuldmånen med barnet i armene. Nummer 4. Komodoøen i Indonesien På Komodoøen kan ingen høre dig skrige. Det kan de her bæster i hvert fald ikke. Komodovaranens ører kan ikke opfange høje frekvenser som et menneske, der hyler af smerte. Men deres tunger kan lugte dig, selvom du gemmer dig et par kilometer væk. Som de største firben i verden, så vil disse kanibalistiske, opslugende råmonster klare sig godt i en gyserfilm. Den største Komodo var 3,13 meter lang og vejede 166 kilo. komodo spiser ådsler, men de jager også og angriber alt fra mindre firben og knæver til vandbøfler. For at dræbe, vil Komodoen vælte et dyr og rive det i stykker. Hvis komodoens store takkede tænder ikke er nok, så vil giften og de dødelige bakterier i spyttet dræbe et hvert dyr. Så det er på ingen måde en skabning, du har lyst til at møde, så derfor skal du holde dig langt væk fra komodoøen. Husk at du kan få fat på de fedeste mest utrolige trøjer til dinosaurfans og smarte detektiver. Der er også kommet en kæmpe musemotte med ufor på, så husk at tjekke min merch ud med det første link i beskrivelsen. Nummer 5. Gumantong Grotten i Malaysia som en gyserfilm er mørket i denne hule levende. Hvis de millioner af flagermus ikke giver dig myrkryb, så vil de millioner af kakelakker i massive dynger måske give dig det. De spiser alt afføring fra flagermusene, men det er ikke det eneste de spiser. Flagermus eller fugle, der er dumdristige nok til at falde ned i insekterne, bliver hurtigt fortæret. Deres små knogler bliver plukket rene på kort tid af de grådige insekter. Kakelakkerne har dog også noget at frygte. Nemlig enorme kakelakædende tusindben, der kribler hen over hulens vægge. Så hvis jeg skulle give dig nogle gode råd, så er det, at du ikke skal blive fanget her uden en lommelygte. Og måske skulle du også tage en helt lufttæt rumdragt på. Nummer 2. Tjernobyl i Ukraine. Tjernobyl er nok den mest uhyggelige by på planeten. Nedsmeltning af Tjernobyls atomkraftværk dækkede regionen i dødelig stråling og tvang hele byen til at evakuere tilbage i 1986. Dette gav byen skæbnen som en spøgelsesby. Det mest creepy ved den er nok den forladte forlystelsespark Pripyat. Der er det helt tomme pariserhjul og snavsede boligblokke. Ikke nok med deres stråling, så vokser mængden af ulve og brunbjørne i området. Der er endda rygter om mærkelige dyr, der strejfer rundt i landskabet, muteret af forureningen. For din egen sikkerhed, så anbefales det ikke, at du udforsker denne øde by. Nummer 1. Aokigahara-skoven i Japan. Denne til fredfyldte skov i bunden af Mount Fuji har en forfærdelig historie. Stedet er også kendt som Selvmordskoven. Aoki Gahara er verdens næst mest populære sted for selvmord efter Golden Gate Bridge. Alene i 2010 forsøgte 247 mennesker at tage deres liv her, og det lykkedes desværre 54 af dem. Nogle mener, at dette fænomen sker på grund af skovens dæmoner i japansk mytologi. Andre mener, at træernes tæthed dæmper lyd og gør det ekstremt nemt at fare vild. Mange vandrere markerer endda deres vej med tape eller snor for at gøre det nemmere at finde ud igen. Dette kombineret med rester af tøj og bogstaver gennem de laborantiske skove, giver Ayo Kigahara en frygtindgydende stemning, der vil fryse dig med frygt. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er... AA Gaming Tillykke AA Gaming, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt og får nu din plads i denne video. AA Gaming er en virkelig undervurderet kanal, som blandt andet laver sketches med seje visuelle effekter, ligesom Nicky Top går gør. Du kan også finde vlogs og en musikvideo, så hvis det lyder godt, så husk at tjekke hans kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. I hvilket land ligger dukkebyen? A. Mexico B. Japan eller C. Rusland. Spørgsmål nummer 2. Hvornår skete Tjernobyl-ulykken? A. 1986 B. 1996 eller C. 1976 Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtigt og giver dem et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre din chance om at vinde tre gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, at du har nyttet at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.